En af Danmarks største autoophuggere ligger i den lille by Ådum ved Tarm. Her skrotter de biler og sælger delene videre til kunder i hele Europa. Vi skal med fast arbejde på besøg hos virksomheden, der forvandler skrot til penge. Hver dag kommer der nye læs biler trillende til Ådum Autoophug. Men det er langt fra alle biler, der selv kommer kørende. Det er meget forskelligt. Der er nogen, der gør dem helt færdige, må man sige. Som man ryster på hovedet, der er nogen, der har kørt i. Og så er der også nogen, der er rigtig fine i orden. Dem, du lige er kommet med her, hvad tænker du om dem? Jamen, de er faktisk okay biler. Det er det. De kunne måske godt have kørt en halv år endnu, men de er nok faldet lidt for, de skal til syn. Ophuggerne får bilerne fra 2 steder. Der er dem, de køber for 1.500 kroner i skrotpræmie, og så er der dem, der bliver købt på auktion. Vi går dagligt ind og kigger på forsikringsbiler, så en lukket auktion, hvor forsikringsselskaberne udbyder nogle trafikskadede biler. Og her kan jeg for eksempel se, hvad der har sidste frist i dag. Og der går jeg typisk ind og ser, hvad for nogle biler, der kan have interesse for os. Og det siger, dem her med rødt, dem der er rødt med kædet op, dem har jeg været inde og byde på. En af de biler, Bjarne Nielsen har budt på i dag, er en BMW. Den har et skade ind i højre side og lidt i bagenden. Bjarne Nielsen har budt 40.000 kroner, men han kan ikke se, hvad andre ophugger har budt. Man kan sige, at det er den dummeste, der får bilen. Det er i hvert fald den, der betaler mest for varen, der får accepten på den. Og så er det med at sørge for ikke at byde mere, end man kan få ud af den. Bjarne Nielsen er en af de 2 ejere af Ådum Autoophug. Sammen med Jane Henriksen overtog han virksomheden i 2002. Min far og en soldaterkammerat, som hed Jørgen, altså Kurt Henriksen og Jørgen B. Nielsen, startede forretningen sammen den 1. maj 1965. De startede med at arbejde i Sverige, faktisk. Og da de var deroppe i noget minearbejde, så fandt vi ud af, at bilerne de var noget billigere i Sverige, så de tog faktisk bilerne med hjem til Danmark og solgte delene herhjemme. I dag har virksomheden 40 ansatte, og arealmæssigt er det den største ophugger i landet. På det store indendørslager står bilerne og venter på at blive findelt. Især for de dyre og nyere biler kan ophuggeren bruge mange af delene. Sådan en bil som den her, der er cirka 140 dele i. Er der noget, der ikke kan bruges på den her? Ja, der er nogle pladedele, og der har fået en frontskade, og så har han fået en bagskade. Og selvfølgelig duer frontdæk med pladedele, men motor og de dele, der i fronten duer. Bare ind sådan dør, der er jo rudehejs, centrallås og komfortboks til alle rudehejs. Og så er der indtræk og airbags, der duer. Motor, gearkasse og fjederben og undervogn. Knud Erik Let bruger omkring 1,5 dag på at skille denne Audi ad. Alle væsker bliver også fjernet, og som det sidste, så er det også et lovkrav, at airbags, der ikke er fjernet fra bilen, skal sprænges. Når der bliver sat strøm til airbaggen, eksploderer den. Hvis det er så ud for, det kommer regn og helt muligt, og måske det er også strøm i, så kan også spænde også helt muligt. Det er spændende og farligt. Det er begge to. Men det er mest farligt, fordi at det kommer med så røg, og det spænder også. Man kan have skade over det. Alle delene fra bilerne bliver registreret og fotograferet, inden de kommer på lageret. Det er den inderste baglygte til højre side på en Ford Mondeo. Den her har vi så 2 til at lægge af i forvejen. Men det er jo heller ikke alverden, for det er jo en bil, der kører temmelig mange af. Så der kan vi godt tage en mere, uden at det giver bekymring. Hele tiden skal medarbejderne vurdere, om det kan betale sig at bruge ressourcer på at gemme en del, eller om den skal skrottes. Og der er nogle dele, der er mere brug for end andre. Der er typisk på hver bil, så er der jo 1 eller 2 ting. Altså mange Peugeot'er og sådan noget, der er jo de der kombikontakter, der sidder berettet til visker og blinklys. Der er det jo en svaghed på. Og andre biler, der kan det jo være gearkasser og nogle voldsomt dyre ting. Jamen, næsten alle biler har en eller anden lille svaghed. Og du kender dem alle sammen? Nej, det vil jeg ikke påstå.
Men ja, vi kender jo en del af dem efterhånden, for vi finder ud af, hvad det er, folk de spørger efter. Det er sælgerne, der modtager efterspørgslen fra kunderne. Det er jo primært mekanikerkunder, så nu ringer han så lige. Han tager den bare. 8 om autopuk, det er Michael. Hvad siger er det, du mangler til den? Ingen problemer. Den har vi, ja. Det var en trækaksel, der lige blev solgt til en Citroën. Det er efterspørgselen, der styrer det, men vi har sådan en målsætning, der siger, at det skal cirka være halv pris af, hvad en ny del det koster. Men det er ikke altid, vi kan honorere det. I enkelte tilfælde, så bliver det dyrere. Og så er det de ting, der er rigtig meget af. Der kan prisen være meget, meget lavere end halv pris. Lageret er fyldt med alverdens bildele, men selvom Ådum Autoophug har flere lagerhaller, så er det ikke alle dele, der er plads til på lageret. Altså vi begynder at komme ruder på lager og sådan noget. Det fylder alt for meget, det går helt over. Så alle små ting og alt muligt sådan. Ringer mekanikere, og så stiller de videre om til mig altså. Og så det er simpelthen primært del, der ikke kan være på lager, at de ikke afmonterer til lager. På det udendørs lager står omkring 2500 biler. Kurt Dahl kører rundt blandt bilvragene og piller de dele af, som sælgerne har brug for. Nu har vi sådan en gammel Golf 2, og de lige mangler en siderude til. Sådan en her. Så det ikke er så lang tid at tage sådan en ud. Så tager en 2 minutter. Kurt Dahl har været ansat i Ådum i 39 år og har været inde i et utal af biler, der har været en del af en trafikulykke. Der er jo tit nogen, der har kørt galt. Hvordan er det? Måske der er nogen, der er blevet slået ihjel. Hvordan er det at gå rundt og... Det tænker du faktisk ikke på. Det gør du faktisk ikke. Der kan være en enkelt, man tænker lige, øj, og så, nej. Det er faktisk så, ej. Det. Der er nok andet at tænke på, kan du høre. Ja. Ådum Autoophug har kunder i det meste af Europa. Nogle af kunderne kommer selv og finder delene på skrotbilerne, mens andre får dem sendt med posten. Men de allernærmeste kunder kan få leveret varerne fra dag til dag. Det er en skærm, og så bremseforstærker og luftfilter, og så der er mange forskellige ting, som bagklap også. Men mange gange har vi også motor og bagtøj og mange andre ting med. Bilerne ender i presseren, når de er tømt for værdi eller er blevet så gamle, at der ikke længere er kunder, der efterspørger reservedele fra dem. Den bliver puttet en bil op i et kar her, og så bliver den trukket lidt stille frem, og så bliver den klemt. Så spiser den sådan lidt efter lidt. Det er sådan en halv stor trukket dele. De fladmæste biler bliver lagt på lager, indtil jernprisen er god. Og det har den lige været, så Ådum Autoophug har lige solgt 1500 tons jern. Jeg kan nok løfte en 4-5 tons i kranen, og jeg vil tro, de har nok en sted mellem 20 og 25 tons med. Jernskrottet skal til Odense, hvor de forskellige materialer bliver sorteret og solgt videre til blandt andet Kina. Ophuggeren i Ådum har ikke planer om at skulle være større i fremtiden, men planlægger alligevel at udvide med nye typer biler. Der er lidt fremsynet og få noget viden omkring elbiler, hvordan det fungerer, og hybridbiler. Prøv at se lidt ind i fremtiden, hvad der bliver toneangivende. Ådum Autoophug har også et mekanikerværksted, hvor de reparerer biler.